Massebalancens virken, massebalance på materialeflow med input og output, brugt i drengenes viskende leg, syner fra lejen, leder massebalancens fodtrin frem mod vores mål, at fastlægge en del strøm som forskellen mellem totalen og de kendte strømme. Du som blev yndling, massebalancen visker. Ømt i dit øre, et eksempel, VUC-emissioner fra en lakeringsproces kan ikke måles, men skal beregnes, og det sker via nedstående eksempel. Og så vil jeg så læse op. Nej, jeg synger det. Jeg kan ikke noget. Nej, okay, jeg læser det op. Man kan ikke skrive en sang om melodien, man ikke kender. Jeg er havren. Det kan jeg ikke, nej. Det kan jeg ikke, nej. Det er karakteropførsel. Ja, men det passer heller ikke til stavelserne, så jeg bliver nødt til at bare læse det op. Jeg har havren, jeg har vinger på. Derfor behøver vi. Nej, det bliver læst op. Jo, jeg kan det. Så nu læser jeg det op. Jeg har massebalancen, jeg har mængden af VUC i lakken, plus mængden af VUC til rengøring, minus rester af kemikalieaffald på. På strå. Samlet giver det VUC-emissionen. Jeg blev lavet mens glade lærker sang. Humlen brumlede dybt i melodi. Et par fejlkilder faldt ind. Der kan forsvinde lidt VUC med i produkterne. Ikke alt VUC er til rengøring. Anlægget er regnet med. VUC-mængden er i affaldet for højt på grund af urenheder. Ja, det var flot.